du har forklaret det. Hachuk! Chukaluk! Hachukaluk! Ej, hey, siger de, hun har der noget, der ligner. Ja. Åh! Oh. Nej. Ja, drengene, de gider ikke det der. Det var godt. Nå, det var svært. Har du set, hvad det er for nogle morfar? Har du set, hvad det er for nogle morfar? Har du set, hvad det er for nogle morfar? Nej, det er vores... Prøv at tage dem her ud i græsset. Men bliver de der væk? Ja. Det er bedre at være her. Hvad Viggo? Er han sød, ham der? Vil du gerne lige lege med ham? Smilla, du lærer det aldrig. Honey, hold op. Du skal ikke grave huller her, du. Kom. Åh, det er hyggeligt, hva'? I er det rigtigt. Kom. Hvor dygtig. Kommer du, Laban? Ja, så kommer alle de andre. Det er umuligt. Det er umuligt. Det er umuligt, når de andre. Kommer din mor i morgen? Hva? Ja, det er godt.
skat. Ja, det var godt skat. Ja, hej, hej.